De har spillet mod straffefanger i Horsens, det danske landshold, og snart gælder det modstandere i sandaler og lærredskofter i ørkenstaten Dubai. Kom bare ind, Simon. Oldboys-spillerne i Hinnerup har gjort det igen. Arrangeret en fodboldkamp, der har fået os medier til at spærre øjnene op til glæde for sponsorer og fattige børn i Afrika. Ja, velkommen til, Simon Sølin. Tak. I er jo sådan en lidt speciel klub ude i Hinnerup Oldboys. Det må sige. I rejser verden rundt. Jeg skal lige vide, hvad siger en spiller til sin kone eller til sin arbejdsgiver, når man kommer og fortæller, at nu skal vi altså til Dubai og spille fodbold i en uges tid. Hvordan lyder svarene? Ja, altså heldigvis så er der jo rigtig god forståelse for det her koncept, der har fulgt os siden 2008. Så jeg tror både arbejdsgiver og bedre halvdele og familien generelt. De er forberedt på, at de kan vende sig lidt af hvert? De er forberedt. Normalt plejer det at være i Europa. Nu er det første gang, at vi skal uden for Europa. Men diverse hovedsteder har vi besøgt for at gøre en velgørende forskel. Så de er vant til, at der bliver arbejdet på både og ikke mindst uden for banen. Så det er de vant til. Og alle jer gutter der på Oldboys-holdet, hvorfor gør I det her? Jamen, vi gør det først og fremmest for at gøre en forskel uden for banen. Og den eneste lighed, vi faktisk har med fattige børn og unge i Afrika, det er jo faktisk passionen for fodbold. Så hvis vi kan ændre, om ikke verden, så i hvert fald nogle vilkår for børn i Afrika igennem fodbold, jamen, så bruger vi Oldboys-sporten som løftestang. Og det er jo faktisk lykkes rigtig godt indtil nu. Og hvordan er det lader sig gøre? Altså, hvordan får man vekslet jeres lyst til at spille Oldboys-fodbold og evne til at tiltrække medierne til noget, der kan hjælpe nogle fattige unge og børn i Afrika? Ja, så de fleste har jo en spillertrup med spillere. Det har vi også, men ved siden af det, der har vi en flok ildsjæle og ambassadører. Og de er faktisk ude at sælge velgørende sponsorater. Og igennem de midler, vi får ind, jamen det er vi så inde at veksle til sportsudstyr til børn og unge. Vi har også tidligere bygget huse, og vaccinationer har vi også doneret. Så når I skal ned og spille fodbold nede i Dubai, så meningen er ikke, at du skal komme med en pengesæk til nogle fattige børn dernede. Du har noget med. Ja, det kan man sige. Altså, som ikke er penge? Ja, som ikke er penge. Vi prøver at forsøge de unge menneskers hverdag, og rigtig mange af de børn, vi hjælper, de har måske kun et par shorts, og det er dem, de lever og bor i hver eneste dag. De spiller fodbold med små tøjbølte, der er vi altså inde og give dem en rigtig fodbold. Så fodboldjulemanden kommer fra Hinnerup med? Det er rigtig mange tusind bolde, og eftersom en 40-50 børn kan få glæde af en bold, jamen så er det 40-50.000 børn, man kan hjælpe. Vi donerer også en rigtig fodboldtrøje, og det er jo sådan noget, der slet ikke findes på de egne. Og der sender vi altså rigtig mange tusind trøjer afsted. Det samme med shorts. Fodboldsokker sender vi ikke så mange af, for mange af dem de spiller i barefødder, de har hverken støvler eller sokker. Så det veksler vi også til bolde. Hvis der er sand over det hele, er det måske ikke super godt at spille fodboldstøvler, men... Nej, det får vi jo selv at prøve her om ganske få dage i Dubai. Ja. Og det var en trøje, og du havde også shorts. Men hvor kommer pengene ind til at købe de her ting? Det har noget med denne her trøje at gøre, ikke? Ja, det er nemlig korrekt. Det her det er jo vores koncepttrøje. Vi har et koncept hvert år. Jeg tror lige, jeg holder den op her. Ja. I år der er det støtafrika.dk, og det er igennem Røde Kors, det er arrangeret. Og i PT, der har vi faktisk lidt over 80 sponsorer, som støtter op omkring os og er med til at donere midler, som vi så kan sende sportsudstyr til Afrika for, sammen med Røde Kors. Så det er vi super stolte af. Og vi sigter mod 100 sponsorer, så det er jo ikke så let for et Oldboys-hold fra Hinnerup. Det er nogle store t-shirts, men det bliver det måske også. Der er plads til mange reklamer. Der er plads til mange reklamer, ja. Okay. Så, men altså, vi taber os jo heller også lidt ved at spille, så det er ikke ren velgørenhed det hele. Nej. Vi spiller os lidt. Det er som nævnt ikke første gang, at fodboldherrerne fra Hinnerup de udfordrer udenlandske fodboldhold. I 2008, der var de for eksempel i Spanien, hvor de mødte et hold fra fodboldklubben Espanyol. Og jeg ved ikke, Simon, vil du sige noget, inden vi ser de her billeder? Jeg vil lige ganske kort, ikke for at forsvare det, men mere for at forklare det. Det er de spanske Oldboys-mestre med lige knap 7.000 ligakampe i den bedste spanske række på banen. Det kunne vi ikke helt mønstre. Nu kan vi høre violinerne. Ja, men vi gjorde vores bedste, men det var en hård match. Det må okay, lad os lige prøve at se noget for kamp. Vi er klar fra starten, og så skal vi fandme give alt, hvad vi har. Er vi ikke enige om det? Jo. Alt, hvad vi har. Inden for få minutter scorer spanierne det første mål, og kort efter scorer de til 2. Og 3-0. De danske drenge er rystet. Ja, altså nu plejer vi jo at have et fornuftigt overtag i vores kampe på hjemmebane og udebane. Men her blev vi altså mødt af et hold, som kunne ramme hinanden i mørke. Og det gjorde de så op til flere 100 gange i træk. Og vi løb en lille smule rundt som en flok fodbold Oldboys hunde i et spil kejler. Men det måtte vi så prøve at vende os til. Var I overrasket over, at de var så gode? Ja, det var vi faktisk overrasket over. De spillede utrolig godt, sikkert, elegant, charmerende teknisk fodbold på et niveau, der overgår måske vores Oldboys fodboldforstand. Så vi skulle lige vende os til, at det foregik på et lidt højere skråstreg, noget højere niveau.
Au. Ja, vi var bagud 3-0 efter 9 minutter, så det, og jeg var faktisk bagerste mand, så det, jeg blev også skiftet ud relativt kort efter. Så det var en lektion. Ja, det må man sige. Men det sportslige her, hvor meget betyder det for jer? Det er klart det sekundære. Vi har aldrig mønstret os af at være de bedste på banen, og det er vi heller ikke. Men vi mener absolut, at vi er de bedste uden for banen. Der er vi med til at gøre en forskel for rigtig, rigtig mange børn i den tredje verden, og det er vi super stolte af. Men jeg kunne da høre inden kampen her, du prøvede der sådan at piske lidt kamperen ind i medspillerne. Nu er det ikke hver dag, vi møder de spanske mestre. Det er jo en oplevelse for livet. Så når vi nu står der, så vil vi jo helst ikke tabe hverken sportsligt eller velgørende ansigt. Så vi gør vores bedste, og vi spiller for at vinde. Men det vigtigste er, at vi vinder kampen uden for banen og lykkes med vores koncept. Det er helt sikkert. Du har jo job som salgschef i Hummel. Ja. De andre på holdet, hvilke nogle mennesker er det? Er det også folk fra forretningslivet, eller er det helt almindelige brugsuddelere, fabriksarbejdere? Ja, det er et dejligt bredt spektre af forskellige spændende mennesker. De er ikke valgt efter profession, og de er faktisk heller ikke valgt ud fra fodboldkundskaber. De er valgt ud fra, at de er en flok ildsjæle, som gerne vil være ambassadør for vores koncept. Og det er de, der bruger rigtig meget tid. Så det er alt. Og hvem er det, I skal møde i Dubai? Ja, vi skal faktisk møde et dansk hold med danske medarbejdere udstationeret i Dubai. Og de giver 10.000 kroner per spiller, der skal spille mod os, og Ebbe Sand, som er vores ambassadør i år. Og det er det ene hold, og så er et hold til? Så har vi lige arrangeret en kamp mere. Af respekt for Dubai, så har vi arrangeret en kamp ude i ørkenen, og der skal vi altså spille med sand som underlag. Det er noget, Ebbe er vant til. Ebbe Sand. Præcis. Det var vist en onkelvits, tror jeg. Ja, vi hørte det lidt om mig, vi brugte den siden. Men alt andet lige, der spiller vi ude i ørkenen, og vi har faktisk været så heldige for kameler som hjørneflag, så ellers så er der ikke rigtig nogen afgrænsning på banen. Så det bliver en fantastisk oplevelse. De stiller op i nationaldragten, Distas. Simon, det bliver spændende at høre, hvordan det går. Vi har en reporter med, vi får se. Ja, God aften, Østjylland er færdig for i dag, men vi kommer tilbage igen i morgen kl. 18.15. Tak for det.